Jeg plejer at sige, at som kunstnere, der holder vi stadig penslen i hånden, arkitekterne, men vores lærred har forandret sig. Altså vi maler simpelthen ud fra nogle andre programmatiske krav. Men egentlig er der ikke så meget forskel på, altså det er ikke en ny leg. Det er den sædvanlige, gode, fantastiske leg om at få helheder ud af en masse delmængder, kan man sige, eller en masse delkrav. Nordhavn er så et helt andet sted igen, men igen med en tilgang, hvor man virkelig skal gå ind og læse, hvad er det for en by, vi arbejder med. København, en by, der skal udvikle sig mange år frem i tiden. En by, der ligger ved Øresund. En by, der er fantastisk placeret ved vandet, hvor vandet har været en historisk del af byens udvikling. Og der var en af de ting, vi ligesom gjorde, det var først at aflæse, hvad er Københavns historiske struktur. Og det tog vi fat i og ligesom var med til at ligesom være konceptet for at lave de her nye holme, der ligger ude i Øresund. Hvis vi tager en bygning som Varbjergparken, som jo er også et socialt regenereringsprojekt, der skal vi jo samarbejde med sociologer og antropologer for at forstå, hvad det er for rammer, der kan hjælpe til social interaktion og integration. Ikke? Det er jo også en meget vigtig ting, udover at bygningerne skal æstetisk og teknisk forbedres. Jamen det, der menes med kompakt, det er, at hvis vi skal udvikle vores byer på en bæredygtig måde i fremtiden, så bliver vi nødt til at gøre lige netop det modsatte, end det vi har gjort i mange år frem, hvor man har bygget meget ikke-kompakte bystrukturer ude i forstederne, hvor danskerne de konsumerer meget land for at bo i et enkelt parcelhus. Og det man gør eksempelvis i Nordhavn, det er at sige, at vi bliver nødt til i fremtiden at bo tættere sammen. Bo kompakt, således at vi ikke bruger landskabet til at bosætte os i, men vi bor kompakt og udnytter de ressourcer, der er i at bo tæt, i stedet for at sprede os ud i det danske land. Og det er jo en tendens, der er i hele Europa og mange steder i verden, at man bliver nødt til at tænke på og udvikle byer mere kompakt, end vi gør. Men jeg synes jo i hvert fald, at det er enormt interessant, hvis man også kan presse den så langt, så det ikke bare er arkitekter og ingeniører og en enkelt sociolog i ny og næ, men at det kommer ud i den brede befolkning, at bæredygtighed i forbindelse med byggeri og i forbindelse med bosætning, i forbindelse med alt det, vi gør alle sammen hver dag, det er interessant. Og der burde arkitekter faktisk gå i front. Så er det jo vigtigt, når vi laver bæredygtig masterplanning, for eksempel Odense Forsker- og Videnpark, som vi har med, at vi har en stærk og visionær medspiller eller legekammerat i kommunen. Det er vigtigt, at kommunerne også virkelig står ved, at de altså også ønsker en bæredygtig byudvikling, altså, så de virkelig siger, at det skal være der bliver stillet nogle krav. Og de bliver også, lader sig også inspirere og også på en måde motivere til at måske ændre nogle sædvanlige gange i kommunen, fordi de ønsker egentlig også, at noget mere kan lade sig gøre. Det siger jo så lidt om, at ude omkring i verden kan man måske godt finde bygherrer, som tænker på en måde, så man kan komme i den dialog, der hedder, hvordan kan vi gøre det her rigtig godt sammen. Den dialog har vi ikke turde tage med nogen i Dubai. Vi har ligesom sagt, at vi vil helst ikke til Dubai. Vi er bange for, at de bare siger, at de vil have et højhus. Også selvom det kunne være bedre måske at skabe en tættere og lavere struktur. Så der har vi altså, det vil jeg da gerne indrømme, været lidt tilbageholdende. Måske også af frygt for at blive rodet ud i noget, vi ikke selv kunne styre. Vi vil hellere øve os et godt sted først. Materialebevarelse i byplanskala, det har vi arbejdet videre med i adskillige lokalplaner, og Varpstaden og Greve og Bagsværd, der er det store tidligere industrikvarterer, som bliver omdannet til nye boligområder. Og der får vi altså en slags energirenovering i stor skala, hvor vi bygger ovenpå eksisterende bygninger, prøver at bevare så meget som muligt, prøver faktisk også at etablere nogle juridiske strukturer, som gør det muligt at bevare så meget som muligt, at dele byggeretten på en retfærdig måde, så når man fortætter et område, fordi man er nødt til at rive noget ned, og så er man nødt til at fortætte noget andet, og for at få de her byrum etableret, så er man også nødt til at have en juridisk infrastruktur eller et værktøj at gøre det med.
Men der laver vi hybride bygninger, kan man sige. Altså bygger nye parasitboliger ovenpå eksisterende industri, der får så også blandet erhverv og bolig. I det hele taget, så prøver vi at skubbe os ud af det funktionalistiske paradigme, hvor alting er funktionsopdelt. Det giver ikke længere mening, det hører til industrisamfundet, fordi at fabrikkerne forurenede, og boligerne skulle holdes fri af forureningen. Og så fik man altså de her meget funktionsopdelte byer. Og sjovt nok så er planlægningslovgivningen og byggelovgivningen stadigvæk fuldstændig nedsænket i sådan et funktionalistisk paradigme. Vi tror, at det er på tide at løse op for det og slippe funktionerne fri inden for de former, der er. Blandt andet fordi vi ikke skal bygge så meget mere. Vi skal mere genbruge det, som allerede er bygget. Og så kan vi altså ikke definere alting og detailregulere det i den grad, vi gør. Plus, at vi forurener ikke så meget mere, så der er egentlig ikke nogen begrundelse for at opretholde den form for funktionel detailregulering, som man har i dag. Jeg kan jo fortælle, at konkurrencen oprindeligt var udskrevet på den måde, at der skulle bygges 100.000 kvadratmeter forsker- og videnpark, bygninger og 100.000 kvadratmeter af anden kommerciel anvendelse, blandt andet et hotel og et kollegie og nogle forskerboliger. Det var ikke kun kommercielle ting. Undskyld. De 100.000 og 100.000, dem slog vi sammen til en tæt bebyggelse, frem for at lægge os ud over hele grunden. Og man kan jo sige, hvis vi taler bæredygtighed og byplanlægning, så det allerførste niveau for bæredygtighed, det er jo faktisk at fortætte, sådan at al ressourceanvendelse til at opføre denne her by bliver konkret kortere. Der er simpelthen færre meter kloakledninger, færre kilometer asfalt osv., der skal bruges. Og bygningernes tætte sammenstilling, det betyder også, at der automatisk vil komme mere liv omkring bygningerne, fordi der er flere mennesker, der skal ned og ud samme sted. Og det betyder så, at vi igen kunne samtidig understøtte det andet store krav, der var til konkurrencen, netop at der var mange mødesteder i byen. Det var en af vores idéer, det var den ultimative bæredygtige by, og den by, hvor flest mødesteder kan opstå, er den tætte by. Og hvorfor skulle der være mødesteder? Det skulle der, fordi det var vigtigt for os, at den viden, der udvikles i forsker- og videnskabsbygningerne, blev konkret samfundsmæssigt integreret i resten af samfundets bygninger. Vi har lavet en konference i Beijing, hvor vi havde lavet nogle højhuse, hvor vi ville vise kineserne, at hvis de skulle undgå, at verden blev oversvømmet. Vi har i hvert fald lavet sådan et sjovt billede af Kina, hvordan det så ud om 100 år, hvis vandene steg, og det fik dem deroppe af stolene, fordi der forsvandt der noget ret meget af Kina, og det er selvfølgelig overdrevet, men fordi vi ikke ved, om det går den vej. Men der havde vi lavet nogle bolighuse med en skorstenseffekt og naturlig ventilation, og det gav stor opmærksomhed. Vi har ikke fået dem bygget, men det er jo sådan nogle investeringer, vi laver for at få lidt international opmærksomhed, fordi vi gerne vil ud på det store marked med det her, ligesom alle andre også vil. Nu skal vi ikke udvide mere, nu skal vi bygge ovenpå. Nu får vi en æra, hvor vi lægger nye spor oven på de gamle. Altså det bliver vores byggeaktivitet, vores primære byggeaktivitet, det bliver at lægge nye spor på de gamle. Og der ser jeg et kæmpe æstetisk potentiale. Jeg tror vores byer de får en æstetisk dimension, som er helt anderledes. Afsindigt flotte. Jeg forestiller mig, at man kan nå virkelig langt med det her. Men man skal bare acceptere forandringen, og man skal ikke græde over at ret mange bygninger, at der er ikke ret mange bygninger, som fortjener, at man græder over, at man forandrer dem. Selvfølgelig skal vi ikke lave om på C.F. Hansens domkirke eller Christiansborg Slotskirke. Altså, der er nogle værker, som skal blive stående, og så må vi bruge den energi, der nu skal bruges på at varme dem op. Men langt de fleste bygninger, de kan sagtens tåle en energirenovering. Og det skal vi have gang i, og der skal vi have arkitektkonkurrencer, og vi skal have opgaven ind på skolerne og sådan noget. Der skal vi udvikle en ny æstetik omkring det, og vi skal også have en ny dannelse, som kan sive ud i samfundets andre lag. Det skal være fint at energirenovere. Det skal være
et udtryk for en civilisation.